Og velkommen til faktisk livecast med Nørden og Nuben. I dag der har vi besøg af nogle af dem, der har startet Nørdmarkedet for 3 år siden. Det er noget, der har vokset sig kæmpestort, og jeg kan fortælle nu, at det er noget, aviserne er begyndt at skrive om, fordi der er kæmpemæssig interesse for hele det her nørdfelt. Og da det er en specialitet fra vores lille videocast podcast her, så vil det ikke være noget bedre sted at være end lige præcis her, fordi i dag der er der Nørdmarkedet her i Roskilde, hvor det startede for 3 år siden. I har i mellemtiden, det har vokset så stort. Aviserne skrev om, for et par uger siden var der en kæmpe hal i Nørrebrohallen, hvor I også havde nørd- og spillemarked med mange tusind deltagere. Det har grebet om sig, og jeg er bare nysgerrig på, hvordan startede det, og hvordan kan det være, at I har også mere end 1000 følgere inde på jeres Facebook, der tilsyneladende går helt vildt meget op i nørd. Ja. Men det er faktisk en sjov lille historie, at det startede med, for vi havde den her Giant Fanatic, der var et tilbagevendende event inde i København, inde i Sportsavisen. Og Giant Fanatic, vi har også nogle noobs derude. Så Giant Fanatic, det er en stor Warhammer 40.000 og Warhammer Fantasy turneringer, alt andet hvad der har med figurspil at gøre. Og der tilbød vi så her i 2014 til oktober, at vi ville gerne lave en hobbybåd, hvor vi så havde den her 3-4 borde, hvor man så kunne skulptere, man kunne male, man kunne opleve, hvad vi havde. Og så bare havde vi sådan en lille sideevent, et lovmarked over i hjørnet. Og så ironisk nok, så endte vi med at komme til Roskilde i et lille lokale. Og så kom vi lige pludselig op på et, og så gik det stærkt. Og så den der hvad sker der, da det går stærkt? Da vi kommer foran en lidt bedre lokation, så begynder folk at dukke op, og vi kommer og går fra 8 boder til 14 boder til 24 boder i Roskilde. Og det er jo fantastisk, men jeg tænker bare lidt på, hvordan får folk det her vide? Tænker de bare, PR-mesteren, det er... Okay. Det har været sådan lidt word of mouth, men altså, vi har også prøvet at køre noget Facebook-kampagne osv., altså simpelthen prøvet at lave noget markedsføring den vej rundt, okay. Og så også det der med simpelthen bare hele tiden have opdateringer på nettet og sådan noget. Morten har meget, meget aktiv Facebook, hvor han både laver kunst, og han ligger sine nørdting op og sådan noget, som rigtig mange mennesker er blevet med den vej fra. Okay. Og så selvfølgelig den standard Facebook-advertising. men lige pludselig, så er det gået super, super stærkt. Så vi sidder her også lidt i dag, og jeg har spurgt, om I ikke ville tage nogle eksempler med på, hvad er nørd? Og det tror jeg, det er jo også noget, vi har diskuteret her på selve podcasten. Men hvad er nørd ifølge jer? I har i hvert fald nogle trøjer på, hvor der står nørd, og I må næsten være eksperter på området. Ja, det er. Jeg vil næsten sige, der er du i hvert fald lidt ude i noget nørderi, også defineret i hvert fald. Jo, altså jeg vil sige på den måde, at for mig set, så jeg ser lidt på det der med at være nørdet og have nogle nørdesinteresser. Det er, at man har nogle fællesskaber, hvor man danner et community, og det kan handle om mange ting. Vi specialiserer os mest alt på ting, som der er i populærkulturen, altså det er ikke den både... film, spil, tegneserier og whatever. Og for eksempel så et stort nørd community, det er jo sådan noget som for eksempel tegneserier og især superhelte. Og der har jeg selv haft taget eksempel med fra min favorit superhelt Batman. Mangens favorit superhelt. Mangens favorit, ja, og med god grund vil jeg sige. Og med god grund, hvorfor er det, at Batman han har ingen særlige evner? Nej, men jeg tror nok også, at det er netop, at det, altså han er ikke Superman, han er et menneske, men han er et meget, meget motiveret menneske, han er meget trænet menneske, han er meget intelligent menneske. Han er et menneske, som der har en masse mørke i sig, og det er der rigtig mange mennesker, som der på daglig basis også kan relateres til. Mm. Så superhelte kunne være en ting, men der ligger også nogle andre ting her, som man måske kan klassificere som nørd. Du nævnte Warhammer, og der er både figurer, der er bøger, der er tegneserier, og der er computerspil. Det er jo det er meget omfattende, ikke? Det, som der fanger mig rigtig meget ved figurspil, som også fanger mig, der blev fanget af det som 9-årig. Det vil sige, at jeg dykker det i 18 år nu. Så det ligger sådan lidt på ryggraden først og fremmest. Men så også det, fordi du kender reglerne? Nej, overhovedet ikke. Jeg er 2-3 editions bagud. Men jeg elsker det der koncept med, at man kan sætte sig ned, hans samtale med en person, spille med nogle figurer, man selv har lavet, som man selv har startet fra sådan en her sprue eller andet, der er i den her skala. Man får skabt noget, der er sit helt eget. Man kan vise det frem, man kan sidde og hygge med det alene, og man bliver tvunget til at være social, når man kan spille. Og selvom jeg har autisme, jeg havde svært ved som ung at kunne begå sig, så grundet af, at jeg blev tvunget, jeg tvang mig selv ud i alle de her sociale omstændigheder, jamen det gjorde, at jeg
lært det sociale liv, simpelthen ved at game som en nørd. Jamen, det er jo fantastisk. Ja. Og plus, at udover at man også lærer at være social med det, så er det også en måde, at man også får udvidet sin horisont på, fordi at, i kraft af, at man mødes med andre, som der har den samme interesse, så deler man jo den viden, som man har med sine venner på den måde der, og på den måde så lærer vi ting fra hinanden, og vi bliver klogere på rigtig mange punkter. Og man kan vel også diskutere en masse ting om, hvad var det fedeste spil, hvem er den sejeste superhelt, så altså, der er jo masser af gode diskussioner. Ja, man kan debattere om alt muligt inden for det. Det er i hvert fald, hvad jeg også har kendskab til, og hvad vi også prøver at gøre på vores lille podcast. Men nu er det her også et marked, så når man siger marked, så siger man også køb og salg. Og lige om lidt, så vil jeg jo tage seerne med ned og lige give et stemningsbillede på selve markedet. Men hvis I siger, okay, jeg er en ny nørd, lad os bare sige, at man er ren noob derude. Hvor starter man? Hvad køber man? Er det Pokémon-kort? Er det en gammel Gameboy? Hvad vil I anbefale? Hvor starter man med nørd? Jeg vil absolut ikke anbefale noget som helst til dem, som der er startet helt op. Jeg vil hellere sige til dem, hvad synes du sej? Ja. Og så ud fra den indgangsvinkel arbejde. Jeg vil aldrig nogensinde prøve at pushe noget på andre, som jeg ikke selv kan stå indenfor. Jeg vil hellere have, at det sker organisk, naturligt, og at folk simpelthen synes, at hey, superhelte, det var da en sjov lille ting. Og så kan man så få givet dem mod enten figurspil, fordi det er der også lavet, eller man kan få givet dem mod videospil, film. Ja. Ja. Der er jeg enig, fordi at det er jo også sådan, at vi jo også selv opdagede de her ting, netop ved, at vi så på enten en tegneserie, eller et figurspil, eller et videospil, som f.eks. PlayStation hernede, eller Gameboy her. Vi ser på de her ting, og vi opdager, at det ser da meget interessant ud, og det ser ret cool ud, og på den måde, så begynder vi at blive mere og mere interesserede i os selv. Og så samler man, og køber gadgets, og på den måde så udvider universet sig. Præcis, ja. Og det her, det kan jeg jo se, det her er jo en af de helt klassiske ting. Jeg tror, vi har jo lige alderen til at have spillet de første spil. Ja. Mange af de her forskellige ting, som var store i 80'erne, der er også sådan Dino Riders nogle gange, der er He-Man, Transformers. Men her, der kan du faktisk gå fra markedet med en velfungerende Gameboy, som kørte fra 80'erne, med batterier her, inklusiv spil til den for 200 kroner eller noget i den stil. 300 max, altså det er virkelig sådan noget. Og så har du også en, der er i god kvalitet, ikke? Ja, og det går aldrig nogensinde i stykker, det var Nokia-telefoner. Du kan sige, at de har også en vis størrelse. Lidt op. Så der er i hvert fald masser, man kan kaste sig over. Men I har også andre ting. I har nørd fastelavn, I har nørd kagedyst. I har cosplay, hvor man kan klæde sig ud som figurer eller helte, man godt kan lide. Prøv at gøre det lidt altid, eller prøv simpelthen at få alle med, fordi vi tænker også, altså det der med nørderi og sådan noget, det er jo så mange ting, altså det er jo også lige så meget nørder om mad, kan man sige. Altså det er jo ikke bare kagekonkurrence, vi har simpelthen også haft spiselige insekter med på et tidspunkt. Det lyder meget nørdet. Jamen hun var meget nørdet omkring det, hende der lavede det, så vi tænkte, hun passede rigtig godt ind. Jamen det er jo fantastisk. Så, hvad er næste skridt for jer? Fordi igen, det har grebet om, så der er mange, mange tusind mennesker, der begynder at få øjnene op for, at nørd er måske ikke kun for nørd, nørd er for alle. Altså, Jamen næste skridt har jo været, at vi har startet blandt andet en klub her i Roskilde, en nørdklub. Hvor du kan gå til nørd. Ja, lige præcis. Folk kan komme og spille, og folk kan komme og spille alt. Altså, lige nu spiller vi meget figurspil, og vi spiller nogle videospil og sådan noget dernede. Og i princippet er vi åbne for, at folk kan komme og lave hvad som helst. Vi spiller også D&D. Ja, jeg har en gruppe. Dungeons and Dragons. Ja. Bare lige til nuberne. Ja, til nuberne. Og der vil jeg sige, at det, til trods for, at jeg selv har haft spillet Dungeons and Dragons i ret lang tid efterhånden, så er jeg altså kommet ind på et punkt, hvor jeg selv til at starte med måske var en lille smule nu, fordi at jeg havde her for et par uger siden, der havde for eksempel min debut som Game Master på et spil. Jeg har altid før ellers bare været spiller i de Dungeons & Dragons spil, som jeg har spillet. Og men du er historiefortælleren? Jeg er historiefortælleren, ja. Jeg er den, der styrer spillet og fortæller historien. Det er jo fantastisk, så man kan faktisk også opleve, selvom man måske ser sig selv som nørd, så er der også nogle områder, man kan være nu på, når man begynder at udvide universet. Præcis, ja. Men jeg tror, jeg kan i hvert fald sige, for jeg har lige en ting, jeg gerne vil smide ind med hensyn til en ting, som også er meget vigtig for det her nørdmarked, som der også gør, vi skiller os ud for de andre. Andre nørdmarkeder? Ja, det er der så ikke. Men der findes noget. Det er meget, meget svært ved, at jeg skal spørge at finde et ordentligt term til det, så vi fik fundet det rigtige til at starte med. Men noget, som vi har lagt rigtig meget fokus på, det er jo vores velgørenhed. Fordi at en ting, som der meget går igennem med folk, der er nørder, og folk, der er socialt udsatte, og generelt har nogle syndromer, for eksempel
Rasmus og jeg, vi er begge to Asperger, og det er så lidt, man kalder autisme nogle dage, men det er umuligt at finde ordentligt, så jeg kalder det autist. Men her sidste år, der fik vi lavet over 10.000 kroner til både Autismeforeningen, Landsforeningen for Autisme, ja, og Sind Ungdom. Og lige i den her omgang, der er det så Landsforeningen mod spiseforstyrrelser og selvskade. Men det er jo fantastisk, så, så overskuddet går også til, til et godt formål oven i købet. Nej, det var også i vindens ved siden af, hvor man skraber det til. Ja. Det er fantastisk. Der skal så, være bedst af alle jo. Ja. Der er mange markeder altså i støbeskeen. Vi har blandt andet noget i forbindelse med Københavns Spilfestival inde i huset i Mandstræde. Og hvornår er det? Det er den 27. maj. Så det er den næste gang, man skal på gang, ja. Det er 27. maj. Ja. Så skriv den 27. maj i kalenderen. Så er der noget ind i Magestræde. Ja. Huset i Magestræde. Lige over på Star Café. Lige over på Star Café. Som er en brætspilscafé. Det er nemlig. Ja, det er også den noget. Fantastisk sted. Jamen, det er godt. Jeg vil bare sige tusind tak for jer nu. Så vil jeg tage telefonen lige her om lidt. Og så vil jeg prøve at give en lille stemningsrapport. Og, hvor vi går ned og kigger på selve markedet. Men godt. I skal have tusind tak. Det var også godt. Og husk det, Marlis. Og så er jeg tilbage her. Så Jeg tror jeg er tilbage. Nu prøver vi lige at følge gang med. Herinde kan jeg lige fortælle, det er også en del af nørdmarkedet, der kan jeg se, at der bliver der spillet forskellige Warhammer-universer. Det her Warhammer 40.000, som er figurspil. Nu begynder vi at gå længere ned mod selve nørdmarkedet, hvor man vil kunne se de forskellige boder. Hvor man kan købe nogle af de her ting, som eksempelvis Gameboy, gamle retrospil, tegneserier, figurer, udstyr til cosplay, tryllestave med videre. Nu er vi ved at være inde til der, hvor det hele sker. Det er det herinde, der kan vi i hvert fald se, der er nogen, der er klædt ud allerede nu som ridder. Og hvis vi kigger ind, der kan man se, det er en nørdmarked. Og hvis vi kigger længere herover, så vil vi kunne se, at der er forskellige figurer, man kan købe her. Og så kan vi prøve at se her masser af boder. Masser af boder med forskellige ting, man kan købe. Heroppe i baggrunden, der vil vi kunne se, at der er også nogen, der spiller computerspil på storskærm. Angiveligt en beta-version af et computerspil, som nogen prøver at teste af blandt et publikum, som måske vil have den interesse. Så det her, det er... Det er lidt billeder fra nørdmarkedet, som jeg lige synes, I skulle se. Og så håber jeg, at I har fået et indtryk af de kræfter, der ligger bag de tanker, der er omkring nørdmarkedet. Og det her med, at der er masser og masser af ting, man kan kaste over. Patrick, det er ærgerligt, du ikke kan være her i dag. Du har en udfordring. Du er på Malta. Jeg er meget, meget spændt på at se, hvad man kan lave, der er nørdet på Malta. Bade i havet eller i swimmingpoolen. Tæller ikke. Men ellers lukker nørden og nuben, nok mest nørden, ned for i dag. Og håber, I fik en mulighed for at se, hvad nørdmarkedet er. Tak for den gang. Hej.